Og det er da dybt besynderligt, når der er en række partier, der vælger at tage ansvar og lægge noget frem, at man så siger, nej, man vil gerne have det anderledes eller noget andet, så kan man ikke stemme for. Ned og stemme for, og så kan vi gå i gang med næste diskussion. Hvis vi ødelægger trygheden i samfundet, så ødelægger vi friheden i samfundet. Uden tryghed, ingen frihed. Uden tryghed, ingen frihed. Det er sandheden. Det er derfor, vi kriminaliserer. Det er jo i virkeligheden det, som vi gerne vil. Og hvis man siger, at det er rigtigt, så følger det logisk heraf, at med overvågning stiger friheden. I skal stoppe! I skal stoppe! Jeg er i gang med at hente mine børn, hvad sker der? Hvem er med spark til mig? Stop så! Det er en familiefar, der henter sine børn! Hvad er det, I laver, mand? Du stopper ikke! Ej, hvor er I sindssyge, mand! Stop så! Jeg siger slip, hvad laver I? For helvede! Du har flere gange sagt, at der er en lidt barsk tone i de her sms-tråde. Har du selv omtalt minkbranchen som i, at det er noget lort, der skulle lukkes? Luk lortet, tror jeg, Pelle Pape fik skrevet på en sms. Nej, det har jeg ikke. Men jeg bliver nødt til at sige, at jeg kommer ikke til at gå med på den der præmis om, at embedsmænd i den situation, altså nu lige i forhold til den konkrete formulering, tror jeg, at den pågældende embedsmand faktisk har beklaget. Men når det er sagt, altså der kan jo komme andre beskeder frem med et kontant og direkte sprog, og det kommer ikke til at problematisere, og jeg kommer i det hele taget ikke til at problematisere vores embedsmænd i den her sag. De har knoklet en vis legemsdel ud af bukserne i 1,5 år, og jeg er faktisk ikke i tvivl om, vil jeg gerne have lov til at sige, at hvis ikke vi havde haft de embedsmænd i centrale ministerier i Danmark, som vi har haft, så havde vi ikke klaret den her krise så godt, som vi har. Så ja, der kan være røget en finke af panden og mere end det. Lev med det. Lev med det. Altså